Skal vi ikke lige have et billede af mig og lasagnen, hvis vi kan det? Jeg ved ikke, om det var godt nok, men ellers... Hej, så drenge og piger. Chiller Noretta Max her, og velkommen til den her vlog. Det er ved at være lang tid siden, at mig, Rick og Morty, vi har lavet en vlog sammen, så det vil vi lige lave i dag, ikke? Jeg vågnede her i morges, og vidste ikke rigtigt, hvad jeg skulle lave. Jeg havde haft et eller andet underligt mareridt. Det var sådan et, så jeg vågnede klokken 7. Så sad jeg og tænkte, hvad fanden skal jeg nu få dagen til at gå med? Hvad skal jeg generelt få min dag til at gå med? Og så tænkte jeg sådan lidt, ja, altså... Jeg kunne godt tænke mig at redigere et eller andet igen, men jeg gider sgu ikke bare at redigere almindelig gameplay. Så jeg tænkte sådan lidt over, jamen skal vi ikke begynde at lave en vlog? Så jeg kom op med sådan en lille challenge. Først var det en eller anden 7-dages challenge. Nu har jeg så kortet den ned til 3 dage, for jeg ved ikke, om jeg orker at lægge videoer op sådan like hver dag i en uge. Men nu tager vi 3 dage, hvor der kommer en vlog op hver dag. Og så er der vi så 2 dage mere, hvis det er, at jeg stadig synes, det er sjovt. Og sådan bliver vi ved, og så i teorien, så ser vi, hvor lang tid jeg kan blive ved. Så det kan være, det kun 3 dage. Det kan også være, det bliver 100 dage. Det ved vi ikke, men i hvert fald, så skal jeg have ryddet lidt op. Der er sådan lidt rødet rundt omkring, især oppe på bordet. Så det tænker jeg, det vil jeg have gjort, og så skal jeg også lige have fyldt i opvaskemaskinen og sådan noget der. Så det vil jeg egentlig bare gå i gang med. Hey! Yes! Inden jeg lige starter med at rydde op her, så tænker jeg sådan lidt, at jeg bliver sgu nødt til lige at koge noget vand, fordi jeg vil gerne have noget morgenkaffe. Og så tænker jeg lidt, at vi nok starter en eller anden form for timelapse af mig, der rydder op og får støvsugt og sådan lidt af hvert. Den tænker jeg, den starter sådan nu her. So we FaceTime, and I don't waste none. I'd rather save it if I got time. Get up 4 bars in a 1 take. I don't take breaks. You could tell just how I spit lines. Oh my baby mama so attractive. She don't play with hers, yeah. Why you asking? Lonely for the night, so we get down, yeah. Tell me how you feeling now. 1 round, 2 rounds if you're not done. I won't give in if you want some. UPS at the box is the top love. I can give you what I got. I don't got none. Jeg elsker godt nok den her. Den er jeg satme glad for. Og så står der også bare sådan, you're super lazy dad. Ja, det kan jeg altså godt give den der ret i. Til jer der ikke ved det, så skal jeg til at være far om ikke særlig lang tid. Så det glæder jeg mig selvfølgelig til. Og det her, det er så en tidlig farsdagsgave, vil jeg mene. Jeg er super glad for den. Jeg havde lige lidt problemer med den lige før, men nu ser det vist fint nok ud, og så laver den sådan noget fint skum der. Det er simpelthen... Men jeg kan blive ved med det her, altså. Det er simpelthen så sjovt, og undskyld, hvis der er lidt baggrundsstøj. Men jeg tænker, at jeg vil til og videre lave noget andet nu, så hey! Så for satan. Så kommer der også lige lidt musik henover her, hvor jeg lige får lov til at se et støvsuger også, altså sådan så... Det er så dejligt, og så kan I ikke se, hvordan den daglige rutine er, det vil jeg så sige, at det er ikke den daglige rutine, fordi vi støvsuger ikke hver dag, men det burde vi, for vi sviner kraftigt. Men fuck det, jeg sætter noget musik henover, og så må I jo bare nyde, at jeg støvsuger, altså det er dejligt at se andre lave noget, er det ikke? Det synes jeg i hvert fald selv. Men nu går vi i hvert fald i gang med det her, så det er jo dejligt. Yes, drenge og piger,
Vi er live lige nu, så det er dejligt. Jeg har egentlig ikke så meget at sige, udover at hvis I gerne vil se mig livestream, så er der selvfølgelig link nede i beskrivelsen. Hvor fanden er den beskrivelse henne? Ja, men i hvert fald, så sidder vi live nu, og det er jo... Jeg livestreamer stort set dagligt, så... Og det er noget, jeg nyder rigtig meget. Hvis ikke I vidste det, altså det burde I vide, hvis I har fulgt kanalen, fordi der er jo sådan set highlights all over the fucking place, ikke? Men, well... Jeg vil vende tilbage til jer, når streamen er over, eller der sker noget andet interessant. Så, hey! Så for satan, drenge og piger. Nu er jeg blevet færdig med at streame. Jeg har streamet i lidt over 2 timer, og nu skal jeg til at varme noget aftensmad. Hvordan fanden gør jeg lige det her? Sådan der. Så jeg vil egentlig bare proppe den her lasagne ind i ovnen, og så tænker jeg, at... at jeg er tilbage igen, når det er, at der sker noget interessant, eller... Eller når maden er færdig. Det må vi lige se. Og så går der nok ikke så forfærdeligt lang tid, så skal jeg faktisk til at redigere den her video her. Så det glæder jeg mig faktisk lidt til. Der er ikke nær så mange klip, som jeg havde håbet, men sådan går det vel, når man sidder og spiller computer det meste af dagen. Og man bare lukker sig ind i et hul, fordi at, jeg har ikke nogen venner. Jeg har masser af venner, men gider ikke være sammen med dem lige nu. Ikke lige i dag. Så havde jeg også kontaktet jer, hvis I ser med. Det ved I nok også godt. Nej, jeg ved det sgu ikke. Jeg kan bare godt lide at være hjemme, I guess. Men den her lasagne her, den skal i hvert fald lige i ovnen. Og det er den så kommet nu, og så skal den her, den skal vi så nok ikke have med. Det er plastik, så... Well... Jeg tror godt, den kan tåle det, men hvad fanden? Og hvad det hedder, det kan også være, at jeg skulle have mig en kop kaffe mere, det ved jeg faktisk ikke. Bare fordi, at jeg er simpelthen så glad for den... kop, som jeg har fået. Ja. Jeg ved ikke, om jeg lige skal vise mit computerrum, inden jeg redigerer den her video her, på et tidspunkt. Det kan også være, at det er værd, men der er i hvert fald delvis i loftet, og noget af det blinker sådan lidt. Jeg ved ikke lige, hvad fuck der er sket, men det ser ud som om, at det bliver værre og værre. Det kan være, at jeg skal investere i noget nyt. Jeg ved det sgu ikke helt, men well... I må have det godt, og vi ses næste klip. Hej! Så for satan, drenge og piger, så er det ved at være aftensmadstid, og jeg er lige i gang med at dække bord, så det er jo rigtig fucking dejligt. Lasagnen er ikke lige kommet på bordet endnu. Den står lige og får lidt eftervarme, men den skal jeg så hente lige om lidt, så det er fandme dejligt. Sådan en lasagne, der lige er lavet for, hvad er det, 2 dage siden, og så bare lige få den i dag. I går, der fik vi en anden. Der var vi ude at spise på en restaurant, og fanden, det var hyggeligt. Men ja, altså, vi kan jo eventuelt tage et kig på den. Vi har lige addet lidt ekstra ost, så den ser sådan her ud. Så det er jo dejligt. Skal vi ikke lige have et billede af mig og lasagnen, hvis vi kan det? Jeg ved ikke om det var godt nok, men ellers kan man da gøre et eller andet sådan lasagne. Noget af det bliver thumbnail, bare fordi jeg er doven. Og jeg gider bruge ordentlig tid på at lave en thumbnail. Eller som I nok så, har jeg ikke lavet en ordentlig intro. Det er bare den der skide glitchy tekst der. Det kan godt være, at hvis det er, at det er noget, jeg begynder på meget mere, at jeg laver en ordentlig intro, en vlog intro, ligesom jeg har gjort med min Minecraft serie Chill Pack og House Flipper og Random Gaming og sådan noget. Jeg skal også lige sige, nu vi snakker om random gameplay eller random gaming, at jeg har fået sorteret min spil på Steam. Der er lige nogle flere, jeg lige skal have aktiveret på Steam og sortere og sådan noget. Og så tænker jeg, så begynder den serie nok muligvis lidt at komme tilbage. Men jeg kommer nok bare til kun at lave en episode af hver spil. Med mindre jeg har lyst til mere. Og hvis det så er, at det er noget, der er virkelig interessant, så laver vi måske en hel serie, hvor jeg spiller det igennem på YouTube. Så ja. Men det starter simpelthen ud med det her random gaming, og så kan I jo så også sige, hvad I gerne vil se af det. Men jeg tænker, at jeg vil sætte mig til at spise sammen med kæresten, og så
Og så vender jeg nok tilbage til at lave en outro. Fordi det er satme dejligt. Prøv lige at se den her sol her. Altså, det står bare direkte ind i stuen her. Det er fandme lækkert. Men det er også pisse irriterende, især fordi fjernsynet er der. Altså vi tænkte os ikke lige om, kan man sige. Men det ville så heller ikke være fedt og ideelt at have fjernsynet her, men vi burde faktisk bare have sat, hvad det hedder, fjernsynet herovre på den her væg. Og så sofaen her, hvor jeg står, eller sådan noget der. Fordi så går der lige lidt længere tid, før at det kommer ind på skærmen, så kunne man se noget. Det kan godt være, at vi ender med at gøre det. Jeg ved det ikke, men problemet er bare lidt med den her fjernsyn her. Det her fjernsyn, det er sådan lidt... Det er limet fast i væggen, fordi at det er sådan noget betonvæg. Det er noget helvede at bore i for det første, og for det andet, så smuldrer det bare hele helvede til. Men ja, sådan er det jo. Og så skal vi så også snart have vores søns ting hjemme og sådan noget der. Som sagt, så bliver jeg jo far snart, så det er jo rigtig dejligt, ja. Mig som far, man, prøv lige... Fuck, tiden går hurtigt, mand. Men i hvert fald, så ses vi, når det er, outroen kommer, medmindre der sker et eller andet interessant. Men hej! Yes, som I lige så, har jeg lige været ude med skraldet, og klokken den er ved at være 10 nu. Der er tændt for LED-lyset, og Lito hun sidder inde i soveværelset og ser et eller andet. Så jeg tænkte, at nu vil nok også være på tide, og efter vi har spist og sådan noget. Og få redigeret den her skide video her, få lagt den op. Så ja, så mig og Rick Morty, vi vil sige... Tak for en sjov video. Tak for en sjov video. Flot. Tak fordi I så med i den her sjove video. Hvor der egentlig ikke rigtig er sket særlig meget, men det kan være, at der sker noget mere i morgen. Altså, stay tuned, så finder I ud af det i hvert fald. Hvis I kunne lide... Fuck mig, altså virkelig. Hvis I kunne lide den her video her, så husk like, del, comment og subscribe. Og så ses vi igen i morgen. Hej!